Åh, min elskede hustru. Hvad skulle jeg dog gøre uden dig? I lige måde. Du må aldrig forlade mig. Kevin Saunders. Det er Peter von Scholten, og det er min hustru, Lise. Von Scholten? Ja. Hvad er frue? Scholten, jamen så... Så er de måske den nye vejermester? Ja. Ja, det tror jeg, de vil sætte pris på. Massa Peter, Massa Peter, Massa Peter, Massa Peter, Massa Peter. Jeg har talt med kongen og forelagt ham den vestindiske regerings ønske om en gang for alle at få løst slavesituationen. Det her, det er kongens beslutning. Slaveriet ophæves om 12 år fra i dag. Om 12 år er I alle fri. Vi havde det da godt derude. Hold nu op. Kan du slet ikke huske, hvordan det var? Jo, det var hæsligt. Peter. Jeg henter noget vand. Varme. Befri mit folk. Jamen, det er umuligt, det ved du da. Det var ikke. Tror du, hun opdagede noget? Går nu von Scholten, for pligterne kalder. Vi mødes igen, jeg tror. Jeg savner det hele. Varmen. Alting var meget lettere derude.